så vil jeg gerne sige velkommen til dette års gys i kirken, som er nordisk død. Ved midsommertid, når solen står højst og alt er banestille, hænder det, at der slår lys ud af sydhimlen i middagsstunden. Ind i det hvide dagslys farer glimt, der er endnu videre. Men min rejse med døden begyndte for alvor, da jeg var 8 år, da min mor begik selvmord. Og det har jeg ikke altid brugt som en del af min præsentation, men det er jeg begyndt på. Selvom der er kommet mange nye teknologier som internet, radio, kuglepenn, overhead, mobiltelefon, når sånt skjer, så setter vi oss ned, vi tar en sten, og vi hogger ut navnene på den vi har mistet, og setter stenen opp, sånn som vi gjorde fra helt begynnelsen, vi menneskene. Jeg har en lidt helt anden tilgang til det, fordi jeg er tredje generation i vores begravelsesforretning, så min farfar, min far og jeg, og nu også vores datter, er bedemænd. Så vi har ligesom, ja, levet med det altid. Vi har det sådan ret naturligt forhold til det, det er en del af livet. Hvis vi nu forestiller os, at alle sammen tænkte, eller alle sammen vidste, at det var en kontinuerlig cyklus, hvordan ville begravelsen så være? Hun siger til sine børn, inden hun dør, I skal ikke være kede af det, jeg er jo lige omme på den anden side. Som de siger, man bliver født nøgen, så kommer man også fra nøgen. Og i dag, der bliver der faktisk brugt meget energi på, hvordan skal faren ud i kisten. Og jeg så på de danske reglerne, så sagde jeg, at det er ganske strengt. Personen må selv skriftlig ønske at være spredt på havet. I Norge kan man også senke det, hvis det er en økologisk eller cirkulær urne. Man kan senke både i hav og vann og på fjell. Den er fra min farfars tid. Den er rigtig, rigtig tung. Den er messing. Sådan en forgår aldrig. Så har jeg et spørgsmål til præsten. Er sjælen håndgribelig? Værsgo. Altså, det, ja, men altså med sjæl er det med ånd, som det er med kærlighed, som det er, altså vi kan røre ved hinanden, vi kan ikke røre ved det, og vi kan blive berørt af hinanden uden at røre ved hinanden. Det der jo i en eller anden forstand også gør, at det her hus eksisterer, og at vi sidder her, altså, det er fordi vi efterspørger noget, vi efterspørger mening. Er der nogle traditioner, som I synes virker forældede, og som I ønskede egentlig blev forandret til noget nyt? Jeg kan godt lide, når der bliver gjort mere fest ud af tingene. Altså og det kan man godt, også i triste tilfælde. Og jeg synes, at vi er blevet for effektiviseret. Jeg synes godt, vi kan få noget langsomhed ind. Jeg synes godt, vi kan hive... Det kan være, at vi snakker om fjumreår. Jeg synes, vi skal tage en fjumreuge. Der skal være en udvidelse omkring, og der skal der være en forståelse af omkring i vores samfund, at det ikke er noget, der skal passes ind i kaffepausen, men det er noget, der skaber en forandring, men også en overgang. Og det skal vi kunne mærke i tid og rum. Blandt andet så har vi efterfest, hvor vi har kaffe, og traditionen er, at man så rejser sig og fortæller showet, historier om den afdøde, og laver det til en fest, så den afdøde ville have savnet at være en del af. Men jeg har et lite ønske om, at den forskellige økonomi, som findes i vores befolkning, at alle vil kunne have råd til at kunne holde begravelser, som er personene værdige, og at vi kanskje sammen kan skrue ned forventningene om hvor flott det skal gjøres, og hvor dyrt det skal være, og det vigtigste er, at vi er sammen om og lade det menneske leve videre i os. P.S. Sikkemann, han blev inviteret rimelig jævnligt til de her forskellige selskaber, og så skrev han faktisk
historier, der var designet til lige den aften. Og derfor har han faktisk en del mystiske, sære og rædselsvækkende fortællinger på sit repertoire. Hver aften, når han gik til sengs, trak han kun et grønt gardin fra glasskabet og sov roligt. Fra det øjeblik, livet stod i glasskabet, syntes imidlertid lykken at have forladt huset. Nej, nej, dem har en tyv frataget dig. Hvorfor skræmte du ham ikke med dine ildøjne? Hvorfor viskede du ikke til ham som nu til mig om den evige fordømmelse? Slip mig, slip mig, du kvæler mig! Nattescenen med livet, som ingen havde været vidne til, gentog han bestandig i sit vanvid. Der erfarede man først, hvad der var sket, og hvad han havde troet at høre og se i sin natlige tåle med livet. Diamanterne fandtes aldrig. Millionæren Mr. Seifert døde som fattiglem i et hospital for vanvittige i London. Er du som modur? Er til moldar er komin? Og or jod heimum lidin? Således lyder de to første strofer af etterkvædet Grå Galdel, hun rygt. Det tungemål, hvorpå det oprindeligt blev nedfældet på Island engang i 1200-tallet. Groas troldsang, som digtet kunne kaldes på dansk, udgør en af flere norrøne litterære skildringer af, hvad man i dag kunne betegne som en nekromantisk praksis. En magisk, kommunikativ og virksom omgang med de døde. Hel har via det sammensatte norrøne ord helviti, hels straf, som bekendt lagt navn til den senere danske betegnelse for et af den kristne mytologis dødsriger, helvede. Udover de her skitserede dødsriger, Hel og Valhall, findes i både det mytologiske og arkeologiske materiale dunkle antydninger af myriader af dødsriger. Sammenfattende kan vi slå fast, at der har rådet et verdenssyn, hvor i død nok har udgjort en ende på livet, men ikke en afslutning på tilværelsen. Menneskene fødte Gud første gang om morgenen. Inde i huset løb blodet. Det løb fra hende, som lå i sengen. Han stod ved siden af, skreg, som om det var ham, der fødte. Men det var ikke ham, det var hende. Hun var rød. Hun lå som et bål i sengen, stærk og brændte. Ud mellem hendes ben gled et blødt æg. Ægget var rødt af hendes blod. Moderblodet, gudevandet. Uden at vide, at han var blevet født, sad Gud i sit æg. Han lå i hendes arme. Huset blev fyldt af øjne og munde, det blev fyldt af hænder. Hænderne lagde sig på ægget. Via dine børn viskede mundene. Der åbnede sig en mund på ægget. Menneskene pressede brød derind. Det er det, du æder, sagde de. De hældte vinen i munden. Det er det, du drikker, sagde de. Og årene gik. Gud fik ben og arme. Han fik sin krop. Han var lang og tynd. Han fik mørkt hår, og på kinderne voksede et skæg. Blind og stum gik Gud i menneskebyen. Helterne fejrede det, der hed Samhain, som er denne aften og nat, hvor de levende og døde på det tidspunkt på året var meget tæt på hinanden. Livet og døden har ikke nogen begyndelse, og har heller ikke nogen afslutning. Det hele er som trommen her, en cirkel, vi bevæger os i. Grønlænderne og eskimoerne siger, at nordlyset, det er mine forfædre. Og det er mine forfædre, jeg kan se deroppe på himlen, der spiller fodbold med de afdødes hoveder. Så for at huske også at tage humoren ind og festen ind, sådan er der også plads til alt det, der er svært også omkring døden og livet. Og Nevi Garner og Anna Grie og Atta Grie og alle vores forfædre, der ikke lever længere. Lige så vel som denne tromme er bygget af døde dyr, der heller ikke lever længere.
så er deres kraft stærk her stadig, og vi er her blandt andet på grund af dem. Så til ære for dem, og til tak for dem, en trommesang. Forfædre, indianerne, mexikanerne, og helt fra Peru og Brasilien og Sydamerika. Han kan ikke tåle at tænke på, hvad ormene gør ved de uskyldsrene små piger og drenge. Hun bliver stående hos ham, mens han synger i hans ører et oldgammelt salmevers. Thomas Kingo er bedre end Paulus til at trøste bedstefar, når humøret er som nu. Workshop sheets rundt på jeres bord, og jeg vil også lægge dem i baren. Og dem kan I så sidde og tænke lidt over nu her undervejs og i pausen, som kommer efter det her. Jeg vil fortælle jer historien om den her gravsten, som findes over på Assistens Kirkegård, ikke så langt herfra. Der står Andreas Morgenrødt, og så står der Tidsrejsende. Og så er årstallene 1996 til 2064. Og det er et værk, som digteren Morten Søndergaard har lavet, og som han altså har sat op over på kirkegården uden at spørge om lov. Denne her er helt autentisk. Det er Morten Søndergaards ekskone, Merete Pryds Helle, som også er forfatter. Merete, vi ses på pladsen om 5 minutter.
kærligheden Morten, der bliver det her med tidsligheden jo helt eksplicit med de 5 minutter. Man begynder jo også at tænke på, altså hvor lang tid har det taget at hugge det her ud i marmor? Bare alene det, kan man jo sige sig selv, har taget længere tid end 5 minutter. Det røde gardin. Hvad skulle hun dog finde på at gøre med dette frygtelige røde flor? Hvordan gik det dog til, at man købte slige ting inde i butikken, da hun stod og spurgte om prisen på dette røde, klare stof? Havde hun tænkt, det er dog en giftig farve, hvad ved du dog med det? Du får jo ondt af at se på det, og det er livagtigt, som det lugtede af lig. Men hun havde måtte købe det alligevel. Hun lå der så fint og stille. Ansigtets udtryk var mildt og fredfyldt, og læmet syntes at rødme svagt af livets varme. Men det skyldes vel det klare stofs stærke farve. Så havde hun da fået ret. Det røde gardin var kommet til at gøre sig til sidst. Hulkende uden en lyd stod han der. Pludselig opdagede han en mægtig, stor, grønlig flue, der under det røde flor krøb op på hendes bryst. Den måtte fjernes. Måtte! Hun, som havde haft denne levende afsky for fluer og alskens kryb. Men hvorledes skulle han så få fat på fluen? Han kunne gribe om den med sine fingre og klemme den ihjel, men så ville hun have dette ådsel på sit arme, kære læme. Men skærer en flænge i foret. Han tog op sin lommekniv og bøjede sig over den døde. Der steg ligelugt op mellem folderne på det røde gardin. Ja, sjov. Som efterhånden har specialiseret sig i at grave alt det gamle og det glemte og det rædselsvækkende frem. Deriblandt også forfatterinden Astrid Ehrenkron Kitte, hvor de har sidste år udgav en opsamling, der hedder Det sukker så tungt ud i skoven. Det er et udvalg af hendes noveller. Og meget simpelt så kan man sige, at Astrid hun levede fra 1871 til 1960. Og før vi udgav det her, så var hun mest kendt for, at hun var hustru til Harald Kide, eller Kitte, det kan høre lidt forskelligt, hvordan man udtaler det, som i hvert fald i sin samtid var en meget, meget anerkendt forfatter. Den fortælling, som man skabte der, var, at hun ikke havde fået et gennembrud, fordi hun stod i skyggen af sin mand. Og når man læser interviews med hende, og ligesom, så er der ikke noget, der skulle tyde på det. Der er sådan et meget smukt interview fra 20'erne, hvor hun bliver spurgt, jeg tror faktisk, det er af BT, for jeg tror allerede, det ikke stedet på det tidspunkt, hvor de spørger sådan, læser deres mand så dine historier? Og så siger hun, ja, selvfølgelig, og jeg læser hans. Og hun udgiver i 1911 Martin Villéns Underlige Hændelser. I 1912 kommer der Alle Sjæles Nat, meget oprægt i dag.
Under skyggernes bro i 1919, og De sporløse veje i 1921, og De hvide fugle i 1924. Men det er meget vigtigt at understrege, at hun ligesom er så dygtig til at arbejde med de her forskellige virkelighedsplaner. Det er ikke kun ét plan, vi arbejder på. Der er jo den form for virkelighed, som historien bygger op. Den historie bliver så tit fortalt i en nutid, bevæger sig tilbage, han tænker tilbage til en fortid, og i den fortid tænker han, eller får han noget at vide om en tidligere fortid. Så vi har altså flere af de her forskellige virkelighedsplaner. En af de ting, som jeg synes er så vildt ved hende, det er, at hun de her virkelighedsplaner, at hun får bygget dem ud. Og i den her, så er der en novelle, som hedder Pansee. Det er den er klassisk bygget op. Martin Velen er ude at gå. Han slår sit ben. Han må opsøge en onkel. En onkel, det betyder, tror jeg bare på det tidspunkt, en man kender, en ven af familien, der tager han hen for at blive behandlet, og onkelen kan ligesom ikke klare det selv, så han sender bud efter det lokale kloster, og i det her kloster så kommer der en ung, smuk nonne, som hedder Pansee, og det første han lægger mærke til, det er, at hun ligesom lader lidt hår stikke ud fra sit tørklæde, hvilket jo er uset, hvis man er nonne, og hun har det også med at tage bøger fra reolen, som har erotiske titler eller voldsomme titler. Hun får behandlet ham, og han bliver så inviteret til at komme til klosteret, og i det her kloster, der kommer han ind, og så ser han, at der hænger et billede af Pansee, smukke unge Pansee, og han siger, det er jo Pansee, og så siger de nej. Det er et ældgammelt billede af en kvinde, som var en dygtig nonne, men som ikke forstod at overholde reglerne i eller på klosteret, og derfor blev udstødt. Det store spørgsmål er jo, hvorfor er det, at Astrid Ehrenkronkide er blevet glemt? Hun er en uovertruffen skribent, forfatter. Da hendes bøger udkom, i hendes samtid blev hun anmeldt godt, hun fik opmærksomhed. Der var en der stor snak om, at skriveren fra Filipstad skulle filmatiseres. Det ville jeg meget gerne se, det sådan en sort og hvid, måske endda stumfilm, men nu må vi se. Hvorfor er det så, hun er blevet glemt? Spøgelsesnat, eller helgenesnat, og hvad man kalder det. Jeg startede dagen med at bisætte en veninde her kl. 11. Hun hed Sara, hun var ung, hun pludseligt. Stort chok. Jeg bisatte min far for et halvt år siden, og jeg kunne godt fortælle en sådan spøgelseshistorie om dengang jeg boede i Irland og mødte et spøgelse på et gammelt slot, eller jeg lejede værelse der, og hun så kom, og det var altså helt klassisk, lyset gik ud, og jeg stod med håret, der rejser, der blev koldt, og jeg var alene på 800 kvadratmeter. Vi forestiller os, at vi er spøgelser, og der er gået 30-40 år. Og vi er alle sammen spøgelser. Vi har mistet vores krop, og vi nu svæver vi omkring i det europæiske kontinent, og alle forudsigelser er selvfølgelig gået helt rabundus. Altså, det er blevet meget værre, end de siger. Altså. Hvilket syn i Neumünster havn. Flere hundrede skibe, alle med blå flag, men de var danske, og vi var mere end 5.000 kvinder og børn og mænd, der skulle have en overfart hjem over. Og da vi stod ud, så for vi frem for en frisk vind, ud i strædet vestover mod det nye Husum. Det er som om vi alle render hjem til vores nationalstater for at trøste os. Vi sejlede langs den voldsomme klintekyst, der syntes som en gigantisk troldemund, der bare ligger i solen og griner mod syd. Så rundede vi pynten og kom ind i læ af Husum Bugt,
Og efter en tid kunne jeg ane Husums røde huse. Clement rakte mig sin kikkert, og da jeg så i den, så jeg hele den store by smykket med danske flag. Og da jeg igen så på skipper Clement, og han i færd med at stryge det blå FN-flag og rejse et stort Dannebrog. Og jeg så skibene omkring os gøre det samme. Og nu lød der en torden inde fra huset. Det var kanonsalutter, og skipper Clement og de andre kaptajner svarede prompte med en kanonsalut. Og så stod jeg. I en infernalsk røg og damp. Alle omkring mig råbte hurra. Og smed de blå hjelme i de lugende hav, hvor de duede som små hjemløse redningsbåde. Mine ben gav efter under mig, og jeg klamrede mig til den høje mast med en ringe for ørerne, og jeg hørte mig selv hviske: jeg er sønnen af det havblå rige, og jeg har set himlene hvile, efterfulgt af et hurra, hurra, hurra.